så mere om den straf, som skulle have været faldet her kl. 18 i nyhederne kl. 19. Tom Østrup laver musik på nettet, en produktion, der intet affald producerer. Alligevel opkræves han en afgift for affald. Absurd. Jeg synes, det er grotesk, altså. Er det overhovedet? Jeg kan få min tvivl, om det overhovedet er lovligt, altså. Herefter søgte han dispensation for affaldsafgiften, der er på 2.723 kroner. Men Københavns Kommune gav afslag, selvom musikproduktionen altså stadig intet affald efterlader. Og vi er allerede i gang med at få gjort det mere fleksibelt, således at man bliver opkrævet gebyret tilfælde af, at man skal bruge genbrugsstationen. Det vil sige, bruger man genbrugsstationen, så bliver man også opkrævet. Hvis man bare er en enkeltmands virksomhed, som ikke har behov for at komme på genbrugsstationen, så får man ikke opkrævet gebyret.